Ej, det er godt nok ærgerligt, at Dr. Popcorn har stjålet vores våben og forklædninger. Ja, og vi har kun et maskingevær, en kæmpe laserkuglepen, et sværd, et lyssværd, en kniv, bombemagneter, pistol og en Uzi tilbage. Jeg har fået en sms. Agent Dum og Agent Dumpop. Vi skal udspionere en mistænkt. KH, den store leder. Nu fatter jeg. Ham der, han er mistænker. Ja, han er godt nok mærkelig. Han kæft! Virkelig dygtige spioner. Virkelig dygtige. Hey, vil du høre vildhed? Ja. Fint. Der var engang en dreng. Han skulle lære at sige banan på tysk. Så spurgte han så sin mor, hvordan siger man banan til tysk? Så sagde hun, stille, jeg sidder og læser! Så gik han så videre til sin far og spurgte, far, hvordan siger man banan på tysk? Så sagde hans far, ole, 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 ole. Så fordi han så fodbold, og han, det holdt han hæppet på, så de scorede et mål. Så gik han så ind til sin storebror og spurgte, hvordan siger man banan på tysk? Så sagde han, jeg hygger med fru Olsen, jeg hygger med fru Olsen. Fordi han så kigger i Dameblad. Og så gik han så til sin lillebror og spurgte, hvordan siger man banan på tysk? Så sagde han, Spiderman, Spiderman. Fordi han så Spiderman. Så kom han så i skolen, så spurgte hans lærer, hvordan siger man banan på tysk? Så sagde han, stille, jeg sidder og læser! Så spurgte han læreren, siger man skal på kontoret eller hvad? Så sagde han, ole, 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 ole. Og så kom så på kontoret. Så spurgte skolen, sig mig, hvad har du så lavet? Jeg hyggede med fru Olsen, jeg hyggede med fru Olsen. Så sagde jeg, sig mig, hvem er du egentlig? Spiderman, Spiderman.